juleaften. Hvordan har I det på juleaften? Er I spændt? Har I travlt? Har I købt alle jeres julegaver? Jeg har en lille lorte nissehue på. Den er faktisk ikke så god. Jeg er ikke så glad for den, fordi den var så billig. Men jeg skal ikke sidde og brokke mig over min nissehue. Jeg skal faktisk være glad, fordi jeg har en masse syge sager. Jeg har nogle småkager. Jeg har nogle lille bitte kugler, som er faktisk nogle mandler dækket i chokolade. De er gode. Så har jeg en chokoladebar faktisk. Den er økologisk. Godt for hjertet. Og jamen så har jeg den her store flaske. Det er faktisk cider. Det er ikke champagne. Men det virker sådan lidt fancy, synes jeg. Den virker meget fancy. Så det glæder jeg mig til at åbne. Jeg har ikke åbnet det endnu. Jeg er stadig ædru. Det betyder sober, selvfølgelig. Er du ædru? Sig mig. Jeg skriver i chatboxen her, vores live chat. Er du ædru? Jeg har nogle forskellige sjove ting, som vi kan kigge på. Det er lidt hygge, noget julehygge selvfølgelig. Og ja, jeg kan godt forestille mig, at I har travlt. Men hvis du er her, så skriv i chatten, fordi det er så pissehyggeligt, at du er med på juleaften. Jeg har taget nogle julesange med, faktisk. Som jeg skal spille på min computer, så håber jeg bare, at I kan høre sangene. Og jeg vil gerne sende teksterne til jer. Det bliver mega sjovt det her. Så vi starter med en, som er lidt, hvad kan man sige, følelsesladet. En sang som, en song that's very emotional, you might say. Men den er mega fed. Jeg elsker den. Og jeg sender faktisk teksten til jer i chatboxen, hvis det virker. Jeg ved ikke om det er så god en idé. Der er lidt nogen, der skriver til mig. Hvad skal jeg gøre? Jeg sender et link. Det er det, jeg skal gøre. Jeg sender et link i chatboxen til teksten, sangteksten. So I'll send you a link to the song text. Then we can listen to it together and see if you can understand a bit of the text. I hope you can click this link, see if you can. Let me know. Er du med? Klikker du på linket? Eller sover du? Er du for fuld? Are you too drunk to click on it? Jeg giver jer lige nogle sekunder, før jeg går i gang. Jeg spiser en småkage imens. Så vi kan lytte til den her sang sådan lidt hurtigt. Så har vi en anden, som er meget sjov. Og så har jeg nogle sætninger, som vi bare kan øve os med. Some sentences that we can practice with. Let's get on with this song. So this song is actually from one of the Christmas calendars that I really love. That I don't remember when it was. Let me see, 2000 and something. Called Pacten, The Pact. Let's see, 2011. No, 2009, 2009. And I've sent you the lyrics. I'm just going to play it and see if you can hear it. I'll crank it up, so you should be able to. This is actually a live performance. Det er live det her. Se om I kan høre den der. Jeg skruer lige tilbage. Jeg scroller lige tilbage, eller spoler tilbage. Sådan. Here we go.
En gang til. Champagne. Det er ikke champagne, men champagne. Når jeg fader som en rigtig DJ. Så jeg ved ikke, om du kan følge med. Skriv til mig, hvis du kunne. Hvad synes du om teksten? Kunne du lide den? Jeg tænkte lige, at jeg kunne læse, måske bare omkvædet. The main chorus. Så kan vi lige snakke om, hvad det er, hun synger om. Så hun synger, uden hinanden er vi ingenting. Måske kan jeg kopiere den her, det her lille stykke. Paste this little piece her i chatboxen. Uden hinanden er vi ingenting. To snifnuk, der vrivler i en vintervind. Men hvis vi står sammen i pagten, vil ingen kunne skille os ad. Det er godt. Det er godt det der. Kan I forstå, hvad det betyder? Do you understand what it means? What she's singing? Uden hinanden er vi ingenting. To snifnuk, der vrivler i en vintervind. Men hvis vi står sammen i pagten, vil ingen kunne skille os ad. Det er mere godt. It's like, without each other we are nothing. Two snowflakes swirling in a winter wind. But if we stick together in the pact, nobody will separate us. Den er god. Jeg elsker den her sang. Den er sådan bare, ja, det er bare en virkelig, virkelig god sang. Musikalsk set, melodien er god, og ja, der er mange følelser i sangen. Jeg bare virkelig godt lide den. Sådan, så synes jeg, at vi skal over på noget, som er mega sjovt, faktisk. Og det er en anden julekalender. Jeg har snakket om det mange gange. Men hvis I ikke ved, hvad en julekalender er, det er, at i Danmark, så i december måned, der kommer der en ny episode hver dag i december. Og den her, det var den allerførste, mener jeg nok, som hed The Julekalender. Og der er en masse gode sange i serien. Og den her, den hedder Hard to Be a Nisseman. The genius thing about this is that they mix Danish and English in a really smart way, because, for example, when they speak English with Danish grammar, also exaggerated Danish accents, and it really is fun to highlight sort of some of the ways that you say stuff in Danish. And so I've sent the text to you. I'm going to play the song, and let os hygge os lidt. Hvor er den? Her var den. Okay, jeg skruer op for volumen. Here we go. Jeg håber, I kan høre den. The healing down. Work and work, there's not too loud. No food, no meal, no some hest. I think it is a little trust. Well, it's hard to be a listener. Bliver aldrig træt af denne sang. De har også skrevet det i sangteksten. Wow. Kommer vi igen. Hard to be a listener.
It's hard to be a nisseman. Okay, lidt mere. Free både fra arbejde and from school. But when you are a listener, that's simple and not noget du kan. You can. Genius. Okay, jeg fader. Bum, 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 bum. Jeg håber du kunne følge med lidt med teksten. Der er et link i chatboxen, hvis ikke du så det. If you're just joining, there's a link in the chat to the song text. And yeah, I'm just going to go through a little bit of it that I thought was interesting. So the first sort of line they have here is work, work, work. Work, work and work the hele dag. Og det er bare en dialekt ting. De siger selvfølgelig hele dagen. Or all day, they're trying to say, you know. So that would be hele dag. If you had to say it in Danish, I mean, really you say hele dagen. But they're playing with this dialect accent where in some parts of Denmark, people might say dag. I believe in Jylland. And then they say in the second line, work, work and work, there's nok too loud. It's really hard to switch between English and Danish in one line. Work, work and work, there's nok too loud. So again, they're pronouncing it funny because I would say at lave, to do. They're saying to loud. And nok, of course, meaning enough. So there's enough to do, but they're kind of saying like, there's a lot to do. Okay, then they have a really nice mix again here. No food, no hvil, no noget som helst. No food, no rest, no nothing at all. Noget som helst. And it's funny because you say like, if I translate directly into English, I would say no nothing at all. Which sounds completely weird in English. In Danish you would say ikke noget som helst. Ikke noget som helst. Because they're mixing the two languages, so ikke noget som helst. And the last one, I think it's a little travlt. Travlt. Eller siger han travlt? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes han siger travlt. Lad os lige høre den. Travlt, siger han. Ja, det er rigtigt. Sådan. And this word is, 2 sekunder. It's also a word from Jutland that just kind of means dårligt, awful. It's a bit shitty. It's a shame. A similar word might be ærgerligt. People would use the word ærgerligt a little more, maybe on Sjælland in Copenhagen. Det er ærgerligt. Det er travlt. Ja, det er sjovt. Then he just starts saying it's hard to be a nisseman. Nice. And I wanted to do the last one, which is really, really nice, yeah. The last verse. This line is amazing. Nogen kan have fri, nogen kan have fri when it is jul. So, nogen kan have fri, når der er jul. And that's because, you know, it sounds weird in English, right? To have free, you don't say it, you say, you know, I am free, I'm off, you might say, when you don't have to work. To be off when it's Christmas. Og have fri. Og have fri hedder det. Sådan, Merry Christmas. What's Sunday, Christmas Eve, holiday, Merry Christmas. Glædelig jul. Tak fordi du var med. Det er så sjovt og hyggeligt og dejligt.
I'm going through this little text here where there's like a bit of Danglish in this old song. The next line is free både from it's really hard to mix. Free både from arbejde and from school. Sådan. So this thing of Danish, when you say både something or something, whenever you have two things, both work and school. I dag hygger jeg mig bare lidt. For mig er det faktisk i morgen, som er juledag. Det er juledag i morgen, og i dag er det juleaften. Så jeg sidder med ja, julegodter, nogle sydsager, småkager og lidt chokolade, mandler og cider, however you want to say it, cider. Jeg har ikke åbnet det endnu, men der er stadig en masse tid tilbage, så det skal jeg gøre. Før dagen er omme, så skal jeg gøre det. Lad os se, but when you are a nisseman, let's take the last two lines here. We do something else. But when you are a nisseman, that's simpelthen not noget du kan. Genius line. But when you are an elfman, a nisseman, that's simpelthen not noget du kan. That's simply not something you can do. You know, it's funny because often in Danish you can use the word can without the word do. In English you would like say, that's not something you can do, you know. That's not something you can. You could say it, but it sounds a bit lost in English. That's not something you can do. Whereas in Danish you might say, det er ikke noget du kan. Det er ikke noget du kan. Eller det er ikke noget man kan, for eksempel. Måske bedre. Yeah. There's a lot of examples where that happens, where in English you would have another verb with can. Like, for example, speaking the language. I might ask you, kan du dansk? Spørgsmålstegn. Kan du dansk? Which means, kan du tale dansk? Can you speak Danish? But I don't really have to use the word speak. Ja, det er bare en sjov lille ting, som sker nogle gange. Cool. Lad mig lige se, hvad det er. What time Santa come on Christmas Eve in UK? Happy Christmas Eve, Christmas Day, mange tak. Jamen, julemanden kommer faktisk om morgenen på den 25. Så det er i morgen. I Danmark fejrer man normalt om aftenen på den 24. Der åbner man gaver og alt muligt. Det gør man også i Argentina, men i England er det faktisk på den 25. Så jeg skal først sove, før jeg får mine julegaver. Men sådan skal det være. Det synes jeg, at jeg synes, det er den bedste måde at gøre det på. Sådan skal julen være, efter min mening. Men ja, det er ikke så vigtigt. Eller har deres måde at gøre tingene på. Cool. That was two songs. I'm gonna write them here. The julekalender, Nisseman, and the first one was actually Julia Maria from, it's the title song. It's called Uden hinanden, and it's from the Christmas calendar series called Pagten. Sådan. Cool. So if you're with me, I thought we could end med noget, bare nogle sætninger som sentences, where we practice saying a few different things. For example, jeg skriver noget her, og så skal vi bare færdiggøre sætningen. For example, når der er jul. Når der er jul, when it's Christmas, and then we need to continue to say something simple. For example, når der er jul, spiser man meget. Og I will say, spiser jeg meget. Hvis du er med, hvis du har lyst, skriv et eksempel, eller tænk på et eksempel. Hvad kunne du også sige? Når der er jul, no. Give you a couple of seconds. Jeg klikker lidt rundt og hygger mig imens.
gå lidt over på Instagram, se om jeg har fået nogle beskeder. Det tror jeg, at jeg har. Jeg spiser mandler dækket i chokolade. Det smager fantastisk. Det er godt. Sådan, jeg laver et andet eksempel. Når der er jul, bruger jeg mange penge på gaver. Og I kan se, at der er lidt af en version her, som det hedder. Det betyder bare, at verbalet kommer først. Når der er jul, when it's Christmas, eat I a lot. When it's Christmas, use I a lot of money on gifts. So it's another fun way you can use English to highlight how funny Danish kind of sounds sometimes when you translate directly. Sådan. Nogen har svaret på min historie. Der er nogen, der gerne vil være med. Det er faktisk vores veninde, Brooke. Men hun siger, at jeg er på supermarkedet. Det er du ikke, Brooke. Du er i supermarkedet. Det er nu live på streamen. Det er live på DanishTube. Et eksempel mere. Når der er jul, slapper jeg af. Slapper jeg lidt af. Sådan. Så tager vi det næste i december. I december noget. Hvad kunne man sige? In December something. Bum, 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 bum. Jeg giver et eksempel. I december, altså hvis du er i Danmark, bliver det koldt. Det kan være. I december pynter vi op til jul. Vi decorate for Christmas. Det gør vi. Jeg svarer lige på en besked imens. Jeg hygger mig bare så meget. Det er stille og roligt det her. Nå, i december, hvad kunne det ellers være i december? Holder jeg fri? Holder jeg fri fra arbejde? Sådan. Et mere. I december. Hvad kunne det være i december? Tilbringer vi tid sammen. Ja, det gør. In December we spend time together. Notice how when you spend time, you tilbringer tid sammen with something. When you spend other things like money, then you use it. At bruge penge. When you say, I spend money. To spend money. Sådan der. Ja, fedt. Næste eksempel. Jeg køber normalt. I usually buy. I buy usually something. What could it be? Write in the chat if you're with me. If you just want to think what you could, how you could complete the sentence. And if you're here at a later date, I think you can still write in the chat. I'm not sure, but go ahead and give it a try. Bum, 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 bum. Mit eksempel vil være: jeg køber normalt mine gaver online. Sådan der. Jeg køber normalt mange ting til jul. Or maybe you don't buy so many things. Jeg køber normalt ikke så meget. Jeg køber normalt gaver til min familie.
Sådan. Mega godt. Bum, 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 bum. Der er jul, og det er cool. Sidste eksempel jeg har, det hedder, jeg ønsker mig. Selvfølgelig. Jeg ønsker mig. What do you wish for this Christmas? Jeg ønsker mig en bog. Jeg ønsker mig, ja, så kan man faktisk bare skrive, hvad det er, man ønsker sig. Men det behøver ikke at være en ting nødvendigvis, en genstand. It doesn't have to be a thing necessarily, but let's try a few more. Jeg ønsker mig en ny, nej, jeg skriver noget andet. Jeg ønsker mig nogle nye sko. Some new shoes. Oh yeah, because I'm always kicking and they just break so quickly. Jeg ønsker mig at være sammen med familien. Ja. I would actually change it a little bit and say, jeg ville ønske, jeg kunne være sammen med min familie. Fordi ja, det kan jeg faktisk ikke. Det er så langt væk. Måske sidste eksempel. Jeg ønsker mig en vedjul. Sådan der. Fedt. Så fik vi trænet lidt vores dansk med nogle tilfældige sætninger og eksempler. Jeg håber, at du hygger dig. Jeg håber, at du får en dejlig juleaften og juledag. Du må meget gerne skrive en julehilsen til mig. Jeg skal bare slappe lidt af nu og blive færdig med de her småkager. Faktisk skal jeg ind og købe noget. Jeg tror faktisk, jeg skal ind og købe noget mere. Men ellers så bliver det en stille og rolig dag. Jeg skal, gøre lidt rent i huset. Gør mig klar til i aften, hvor min søn kommer. Ja, det bliver spændende. Jeg glæder mig til det hele. Glæder det jul, og vi ses virkelig snart. Hej hej.